Hej. 27 lysår væk i stjernebilledet Herkules sidder en halvgammel stjerne og skælver. Men hvorfor gør den egentlig det? Det har vi med helt nye resultater fra Song-teleskopet på Tenerife fået en bedre idé om. Ja, stjerner står og skælver hele tiden. Det gør solen med meget, meget små udsving, og andre stjerner, der ligner solen. Det vi observerer, det er jo stjernens overflade, der bevæger sig. Og det skyldes, at der er bølger, der udbreder sig inde i stjernen. Og den måde, de bølger udbreder sig på, afhænger af, hvordan stjernen ser ud indeni. På samme måde som jordskælvsbølger afhænger af, hvordan jorden ser ud indeni. Og på samme måde som for jorden, kan vi bruge de observationer af bølgerne på overfladen af stjernen til at sige noget om forholdene inde i stjernen, og for eksempel sige, hvor gammel den er. Sige noget om, hvor meget brint, der er blevet lavet om til helium, og se, om vores modeller af stjernerne passer med det, vi observerer. Stjerner kan være store, de kan være små, de kan være tunge, de kan være lette, osv. osv. Men næsten alle stjerner er så langt væk, at selv med det største teleskop i verden, vil man ikke kunne se, hvor store de er. Det vil stadigvæk være en lysende prik. Derfor har vi brug for andre metoder til at bestemme størrelsen, blandt andet af stjernerne. Men ved at måle på de her svingninger i stjernen, kan vi faktisk meget præcist sige noget om, hvor store de er. Den stjerne, vi har observeret med Song-teleskop på Tenerife, er stjernen My Hercules. Så vi valgte stjernen My Hercules, fordi den er minder om solen. Den er 10% tungere cirka, men den er noget større, for det betyder, at det signal, vi leder efter, de her stjernesvingninger, det er en lille smule kraftigere, end det er på solen. Så vi vil gerne have en stjerne, der minder om solen, men som ikke er helt det samme. My Hercules er en stjerne, der står på himlen om sommeren set fra Tenerife. Og vi observerede den i cirka 8 timer hver nat, 100 nætter i træk, i 2014-2015. Og den her store mængde data er det, der har gjort, at vi kunne forstå de her svingninger, vi ser i stor detalje. Vi måler stjernens svingninger ved at måle på, hvordan overfladen bevæger sig. Og det gør vi ved hjælp af den spektrograf, vi har bygget til Song, som måler, hvordan lysets farve, det vil sige lysets bølgelængde, ændrer sig, når overfladen bevæger sig. Hvis man forestillede sig, at vi kunne se en person, der gik på My Hercules, det ville man få varme tæer, men hvis man gik på My Hercules, så ville vi kunne se, om personen gik hurtigt eller langsomt. De stjernemodeller, vi har i dag, er selvfølgelig testet i stor detalje på solen, og noget af det, vi rigtig gerne vil vide, er, hvordan udvikler solen sig med tiden. Vi er lidt for utålmodige til at bare vente og se, hvad der sker, så i stedet for, så kan vi kigge på nogle stjerner, der minder om solen, men som er lidt forskellige stadier i deres livsforløb. Stjernemodeller er vigtige, fordi de fortæller noget om stjernernes liv. Og så kan vi også bruge modellerne til at teste den fysik, der indgår i beregningen af modellerne, og dermed blive klogere på, hvordan stoffer opfører sig under de forhold, vi har inde i stjernerne. My Hercules er nu den bedst studerede stjerne observeret fra jordens overflade ud over solen. Så resultatet på My Hercules er blandt andet, at vi har bestemt en meget præcis alder, langt mere præcis, end man har gjort før, i kraft af de meget lange observationer, vi har. Så vi har fundet ud af, at den er næsten 8 milliarder år gammel. Så har vi målt, hvor stor stjernen er, hvor tung den er. Vi har målt, hvilken vej den vender, den drejer stjernen, roterer om sig selv, og hvilken vej peger den rotationsakse, har vi også målt. Og vi vil fortsætte med Song-teleskopet med at observere den her stjerne igen og igen, for at forstå den endnu bedre, for der er stadigvæk mere at lære om den her stjerne. Det var lidt om stjernen My Hercules og de allerførste resultater fra Song-projektet. Tak fordi I så med.